Hjertelig velkommen. Hej YouTube. I dag er vi på en Thundershots. Altså det er nytårsaften i dag. Lad os prøve at se den, folkens. Er I klar, folkens? En Thundershot. Så er det væk, folkens. Hold da kæft. Den faktisk ret meget god. Men jeg skal ikke lige se den her. Holy shit. Boom. Så der, folkens. Det var bare sådan en lille Thundershot. Og bunden er fandme skudt af. Shit. Hey. Nå. Men like og subscribe her. Like og subscribe. Bare like og subscribe, det vil jeg blive meget, meget glad for. Så kan I se, den her batteri ryger. Hvad fuck? Tak for I så meget, folkens. Husk at like og subscribe. Jeg vil blive meget glad for, hvis I subscriber. Så hej!